Yes, velkommen. Det er så del 3 af mit mobile foldbare hotel Madbo Café projekt. Jeg har lavet folderen, så det der. Man kan godt lige prøve at lave en skitse. Det er noget, jeg har tænkt på mange gange før. Det er fordi, der er nogle regler. Man kan ikke bare sætte en madbod op et eller andet sted. Så jeg tænkte på, eller noget andet noget, fordi der er nogle regler med, eller sådan et tiny house, et lille hus. Man kan bare, men der er ikke nogen, der forbyder, om man trækker rundt med sådan en trækvogn på fortovet. Sådan en trækvogn, der er 1 meter lang og 2,5 meter bred eller sådan noget. Det er jo ikke forbudt at trække rundt på trækvogn og så sætte den et andet sted. Men den er jo stor nok til, at man kan sove inde i sådan en der. Hvis der er en Casio, det er sådan et mobil lille hjem. Men man kan jo lave den sådan, at den kan foldes ud og sådan noget. Men lad mig hellere lade prøve at lave en skitse. Nu er jeg ikke arkitekt og sådan noget. Man kunne lige lave et stykke papir. Og lige skrive nogle noter ned. Men så fundet åbenbart noget, der hedder en langgodsvogn. Med en akse, man kan få skyde. Den er altså meget smartere, og den er altså meget mere, så den kunne hælde helt op til 3,5 tons. Sådan en langgodsvogn med en akse nedunder, hvor man kan få skyde baghjulet fra 2,5 meter op til 4 meter. Den er da smartere. Man kan jo bare putte en fast bund. Man kunne lægge en aluminiumsbund ned i sådan en der. Og jeg har tænkt mig at bygge det med nogle aluminiumslisteprofiler, så man kan skille ad med nogle bolte eller skruer på en eller anden måde. Og så vandfast krydsfiner eller aluminiumsplader. Men bunden, den faste bund i vognen kan selvfølgelig bare være aluminium. Jeg vil lige prøve første omgang, bare lige prøve at, jeg er nødt til at begge mine hænder til det her. Prøve at bare lave en skitse, man ser den ovenfra. Okay, det er mobil. Mobil foldbar. Hotel. Madbord og en café. Altså man kan også lave, man kan også bare lave sådan en madbord café, hvor der kan sidde 6-8 mennesker og spise. Det kan man godt. Men man kan ikke trække den helt ud, men det min idé er, at man har, man må hellere bare så lave, hvordan man ser den op fra. Så nu skal jeg lige tænke mig om. Så 10 cm er så 2 meter. Ja, så 10 cm er 2 meter. Så 5 cm er 1 meter. Lige prøve at vække, hvilken målstokforhold er, det ved jeg ikke. Og bare lige prøve at gøre det. Så vi har nogle mål. Men det er sådan en grundplade. En meter, 2 meter. Det er bare lige for at komme i gang. Altså, det er sådan en grundplade på 1 meter gange 2 meter her. Det kunne være en aluminiumsplade, og ned under her, der har man sådan en akse. Eller man har, det kan også bare være aluminium i et jernstativ. Altså, det skal være sådan en et langgodsvogn, jamen så er det mere, så er der sådan en lang metal jernakse ned under.
hvor baghjulene kan skydes ud, så det kan både være begge dele. Det kan også være sådan en lang godsvogn, hvor med sådan en akse, metalakse her. Det er så smartere, fordi så kan den folde ud. Det skal være sådan en langgodsvogn, men bare som en, det skal være en mellemting mellem en klassisk trækvogn. Den har sådan en krydsfinerplade som det her. Og så sidder der fire hjul. Men langgodsvognen, der sidder de der hjulakser, sidder på en metalaks, så man kan trække ud. Man kan godt prøve bare at tegne de der hjul. Det skal være sådan en mellemting, fordi når man folder det hele ud der, så er det jo smart, at man lige kunne folde aksen ud der til 4 meter eller så. Det kunne også være den akse, man også kan folde den ud også, så man ikke man kører rundt med en 2 meter. 2 meter. Tegne hjulene indenunder. Bare så man har nogle monohjul, jo ikke en halv meter lange. Men jeg vil så gøre det anderledes, at det skulle være sådan en dobbeltakse, sådan at der, fordi den trækker ud i midten her. Det skulle være sådan en dobbeltakse. Men lad os nu være at gøre det mere, for det kan jo så holde til 3,5 ton, så det er fint. Bare med en akse er jo fint. Det kan jo bare trække, hvordan den sådan sidder. Det er bare sådan en skitøv. Men sådan en almindelig trækvogn sidder jo på en ramme. Altså det her, det er fire hjul. Det er bare sådan en plade på en meter gange 2 meter. Den kan jo ligge op på alt muligt. Den kan jo både være en metalramme, men det kan også ligge sådan en langgodsvogn, hvor det er, så skyder man sådan en akse ud her. Man kan godt tegne en akse mere på 2 meter. Men det er sådan en madras er jo 2 meter lang, så det kunne være meget smart, hvis det var bare så 2 meter, 2,5 meter eller 2,20 meter, fordi så kunne man faktisk have to. Men lad os nu bare gøre den 2 meter. Tegne sådan en akse der. Yes, AKSE akse. Fire meter. En langgodsvogn, den er jo, ideen er jo, at den har sådan en lang akse, der sidder hjulene sidder fast på aksen her. I sådan et rør eller beslag på en eller anden måde. Og så kører man, så løsner man det her. Det bæreste hjul løsner man, så kan man køre den ned på aksen her. Men normalt så sidder det jo med fire. Der sidder ligesom en, ligesom man transporterer træstammer, så sidder der fire stolper. Jeg skal lige forestille, at der sidder fire stolper her. Men nu er det ikke til det, jeg skal bruge den til, men det er det, de der langgodsvogn. Der sidder fire stolper, men så skal jeg til at åbne websider en mål. Men jeg vil hellere tegne den der skitse nu. Så man kan godt prøve, men normalt den der langgodsvogn, det er sådan fire, der er en åben, der er ikke en bund i. Den sidder bare med fire stolper. Fire metalstolper, hvor man kan lægge noget imellem. Det kan være træplanker eller et eller andet der, metallister eller et eller andet der tungt. Og længden, der du skyder med sådan nogle der har vi den her. Altså det skal være sådan et mobilt
så, men man kan jo lave udvikle den videre. Der er jo det der snak om, den sidder på sådan en akse her. Altså den akse er jo, jeg ved ikke hvor lang den var der. Men du kan prøve at se, der sidder bagaksen sidder i sådan et rør. Så løster man her, og så kan du skyde bagenden ned, hvor langt man nu vil have den. Så sidder der sådan en metalrør. Det her sidder fast, så sidder der sådan en metalramme her. Og så er der de der, behøver ikke at være de der hjørner. Det her kan også bare være en fast bund. Det kan bare være en fast bund, som sidder fast på den der, og så sidder den anden bund fast i den anden, og så når man skyder bagenden ud, jamen så folder bunden bare ud, jo. Også, altså hvis det var, her er der en bund på 2 gange en meter bredden, gang 2 meter. Så har man bare, den sidder så fast på foraksen, så har man en anden bund, der sidder oven på den anden, sådan overskud, når man trækker aksen ud. Jamen, så trækker man bare bunden ud. Man skal også have noget, der støtter den vej. Man skal også have noget metal, der støtter, det er jo på alle sider der. Så bare have sådan en 4 meter lang plade der, man går på, den vil jo bukke helt ned, så der skal være en ramme på også her. Det kan jo også bare være noget, man får skyder. Så, men sådan mål 2,5 meter, sådan standardmål, man kan også bare lave, den kan også være 5 meter lang og sådan noget. Og så det her håndtag foran her, det kan faktisk trække bag en bil, jo. Det ville være mega, den vejede flere hundrede kilo, det var den, men der er også meningen, at 2 mennesker skulle trække den, jo. Og så kunne man sætte måske sådan en elme, sådan mover, ligesom på en campingvogn, man har. Man kan flytte sådan en campingvogn på 2.000 kilo. Det er sådan en elektrisk en, man kan flytte en campingvogn ind på plads. Jeg ved ikke, hvordan man monterer den. Altså kører den 2-3 km i timen, jo. Men du kan se, max længde mellem akser, 4 meter, det er den her. Det er den her, der er 4 meter lang, jo. Det er sådan et rør, et solidt rør, der er 4 meter langt. Og så kan man indstille, der er så åbenbart nogle, der er nogle huller sikkert i. Den er på 2 meter, 3,5. Så den står så på 2,5 meter som standard nok så. Og så skyder man en halv meter eller 4 meter. Og så er der de der hjørnestolper. Hjørnestolper, som er en meter høje. Så men det kan man jo lave, på sikkert være de hjørnestolper. Men det er jo fint nok, de hjørnestolper. Det kunne være grum, men der skal også være nogen, der skal også være noget her. Altså, du skal have sådan en bund i. Der bliver nødt til at være her, på den led her. Bliver nødt til at være en også metalramme. Men det kunne jo ligge ovenpå, jo. Kunne ligge ovenpå igen. Men så må jeg prøve at finde ud af, hvordan man bygger man selve. Kan man bruge den? Det koster 16.000, sådan en der. Jamen, så skal man have fat i en smede og sætte kun svejs og putte noget på. Så ideen er jo meget god med det rør her. Men det rør kan selvfølgelig også være 5 meter langt, jo. Så jeg tror, at det så er 2,5 meter, så løster man her. Så er der et andet hul. Man kører den ned der. Til 3 meter og 4 meter. Så er man faktisk meget godt se, hvis man har 4 meters længde her. Og så stander meter brede. Og så 3, og så man kan udskyde... udvide den i meter på hver side også cirka, så er man sådan 3x4 meter. Jamen så har man altså lige pludselig 12 kvadratmeter. Men så skulle den altså lige være lidt mere end 4, fordi sådan en madras her er jo 200 cm. Det er sådan standardmål, jo. Skummadras og sådan nogle ting, hvis man skal have i 2 i længden, jo. Altså nu den var, man kunne udskyde den til 4,5 meter. Jamen så vil der kunne ligge 2 dobbeltsenge på hver side. Der er faktisk 8 mennesker, vi kunne ligge og sove på sådan en. Der så har man sådan en seng og sådan mellem plade her, som et lille rum.
Og så en seng her. Og så har man gulvet her i midten her. Det er jo så gulvet, det er jo så midten af her. Det er så midten af trækvognen. Så vil der være en 4 meter lang mellemgang. Eller 4,5 meter lang mellemgang her på en cirka 90 meter bredde eller sådan noget. Ej, så det er jo den her 90. Så det er sådan, siderne skulle kunne skubbe ud. Så man kan jo lave en forskellig bredde. Det var også måske bedre, når måske lige var meter 10 bred. Fordi så kunne man have nogle plader med en meters bredde. Hvis det bare var en meter bred, jamen, så kunne man have sådan nogle pladestykker på en meter. En meter gange en meter. Sådan nogle gode mål der. Der skal jo være nogle plads. Der kan være mellem 1,10 meter og 1,20 meter bred. Så 1,10 meter kan man så stadig gå på et fortov med sådan en eller anden cykelsti. Sådan en linje der. Eller meter kan man da i hvert fald godt. Ellers må man lave den anden måde. Så der bliver sådan en mellemgang på en meter. Og så der kan så også sidde tre mennesker på sådan hver meter. Der kan du sidde på sådan en her. Altså man forestiller, der kommer så en bagvæg herpå. Altså der kommer også en plade på 2,20 meter ved siderne, sådan her, så man kan stå. 2,20 meter, hvordan man sådan vil lave det der. Man skal også sådan måle, hvor højt, når man sidder op her. Jeg tror selve pladsen her, der kunne man have, ligesom jeg har nogle bedroller. Og det kan man også bare bruge som bedroller, man har her. De er 4 cm, der kan man jo trække ud på gulvet, så hvis der er en meter af en mellemgang. Så her, så kan man jo trække sådan nogle bedroller ud. Eller nogle kasser ud på hjul og sådan noget, man kan have nogle ting i. Så nu er det altså bedst at bruge sådan nogle standardløsninger. Så det er jo billigere at bare købe nogle bedroller, end at skal til at bygge nogle kasser op, så de er også meget lettere og sådan nogle her. Så det er meget bedre at bruge bare sådan nogle bedroller, hvor folk kan have tøj og sengetøj og alle mulige ting i. Så... Nej, så hvorfor lige lave aksen nøjagtigt 4? Fordi så kan man nøjagtigt ikke lige have 2, hvis nu bare 2 meter og 4 meter 20. Ja, 4 meter 20, ja, men så er der lige pludselig plads til en bagvæg her, og en væg her, og en mellemvæg her. Så er der 20, som skal være, når bare så 4 meter 20. Sådan noget lignende her. Så vil jeg, så kan jeg lave sådan en skitse her, stipuleret linje, der viser det her, det er så grundpladen. Og man kan godt forestille sig, hvis der stadig var en aluminiumsplade her, det er nok for en god idé at få bunden så solid som muligt, altså sådan en aluminiumsplade som bund i hvert fald, som er solid og sådan noget, og ikke rådende og sådan noget. Behøver så ikke at have aluminium og sådan noget krydsfiner i siderne og så hjørnerne. Hjørnerne der skal være noget aluminiumsprofiler. Noget aluminiumsprofiler, man kan løsne. Stole er jo mega tungt. Altså, det kan selvfølgelig også bygge dem op i kulfiber. Kulfiber, carbon, kobolt, kulfiber, det vil bare være mega dyrt. Det kan man selvfølgelig også gøre. Kan være aluminium, eller men selve de der højler, hvor det skal være nede i, kunne være aluminium. Jamen, det er nok billigt, man kan få alle mulige standard aluminiumsprofiler og sådan nogle ting. Og så kan man bore nogle gevinder sådan noget i, så man trækker noget, man kan skrue det hele sammen. Det skal jo være måske 2,5 meter højt. Så skal man sige, at det skal være 2,5 meter højt, så skal der være sådan nogle 2,5 meter høje. Og så bygger man deroppe, ligesom man bygger op et hus. På en eller anden måde, lad mig lige lave nogle stiplede linjer. Så man skal også have noget, skal man have noget millimeterpapir til sådan noget der. Køb det i en boghandler.
købe noget millimeterpapir, man bruger til at tegne på, i stedet for det her. Man kan lige prøve at lave nogle stiplede linjer. Stiplede linjer, det betyder, at det er sådan, man kan udvide den vej. Jeg må lige lave 5 cm her. Men det er jo dyrt, bare den der transportform koster 16.000, men det er jo ikke et umuligt beløb jo. Det er jo ikke 100.000 jo. Ja, nu har jeg lavet nogle stiplede linjer til at vise, hvordan hvis det er sådan en langgodsvogn. Sådan en langgodsvogn. Jeg må hellere skrive det ned her. Ja, hvis man havde sådan en fast bund i aluminiumsbund, sådan en langgodsvogn, man kunne udvide, når man kører aksen ned her. Når aksen sidder her, så vil der være et hul her. Men den sidder så forkert. Den sidder så på 2,5 meter. Den er så nærmere 2,5 meter lang. Så den er sådan set tegnet forkert, fordi aksen den sidder nok 2,5 meter. Så men det må man lige rette. Den er så nok nærmere 2,5 meter, en meter gang 2,5 meter. Og så er der en akse på 1,5 meter der, hvor man skyder bagaksen ud. Så skal nok tegnes anderledes. Så nu er min lineal. Fem centimeter er en meter. Så 2,5 centimeter er så en halv meter. Det er nok sådan nærmere, den sidder der så. En meter gang 2,5 meter. Men så vil det være bedre, at den er en meter 10, fordi der skal være plads inde på pladen til at folde.